mega sejt at ride jorden rundt. Men der er meget langt rundt om jorden. Vi red i alt denne gang 674,95 km. Sidste gang red vi 943,64 km. Så vi har nu reddet i alt 1618,59 km. Det betyder, at vi denne gang kan nå til Rom, Italiens hovedstad, Vatikanstaten, Peterskirken, Colosseum og knaldrød på coronakortet. Heldigvis rider vi sammen hver for sig, uden restriktioner. Lad os nyde vinteren her, så kan vi ride videre til foråret. Hold øje med Læsø Ridecenters Facebook-side, så du kan se, hvornår vi rider videre.